det her blad er genialt til at fjerne rap, såvel som faner fra din nydelige pil. Som I kan se, så er der ligesom sådan nogle buer, der kører langs bladet her. Og det gør altså, at man ikke kan skære ned i selve kulfiberen, men man vender den om, og så kan man bare trække af. Det prøver vi lige at demonstrere. Sådan der. Så kører de altså bare af. Og man kan ikke skære ned i kulfiberen. Altså skal man i hvert fald gøre et godt forsøg. Men det her, det er effektivt til at fjerne rap og faner med.